Og så har jeg fået hyggeligt besøg ved morgenbordet. Nu skal det handle om forfatteren Michael Josefsen, der er ude med en ny bog, hvor handlingen foregår i Svendborg. En decemberdag slår Bo et telt op på en frossen mark uden for Svendborg. Han har mistet kontakten til sin datter, og han skylder penge til de forkerte. Han fikser sin sidste heroin. Det er som at skyde kærlighed direkte ind i kroppen. Sådan står der blandt andet i Michael Josefsens anmelderroste bog om misbrugsmiljøet i det sydfynske. En fortælling om hjemløshed, misbrug og vold, men også om venskab og forelskelse, om at være langsom og beskidt i en poleret verden. Godmorgen og velkommen til dig, forfatter Michael Josefsen. Velkommen til. Ja, tak skal du have. Og tak fordi du tog dig tid til at komme her. Du har været meget vælten her de seneste år. Ja, det er også lidt træt. Så er man okay. Jeg tror for rigtigt at forstå bogen, og måske endnu mere vigtigt dit forfatterskab, så skal man måske også lære dig lidt bedre at kende. Så hvis det er okay med dig, så skruer vi lige tiden tilbage. Du kommer hertil i 1979 faktisk på hasseafvænding på en... I et kollektiv. I et kollektiv, ja. Et flipperkollektiv, det, sådan var det dengang jo. Ja, det var jo på Klostermoster og Den Røde Højskole og så videre tiden. Det var tiden der, ja. Ja. Jeg kan være ærlig at sige, at jeg er lidt ked af, at jeg ikke var her på den tid, fordi det lyder som om, det var gode tider. Ja, men du skal også være meget ked af, at du ikke var her, fordi der var virkelig knald på. Man tog simpelthen fra København til Svendborg for at feste. Det var her, det snede. Men du kommer jo til, altså på hasseafvinding, og du bliver så hængende. Mm. Og det er vel på grund af alt det, der sker? Ja, og så alt den has, der var. Ja. jeg blev jo ikke clean der på det tidspunkt der. Det blev jeg først senere. Men jeg blev hængende og har boet her i, jamen, det må snart være 40 år. Nu er jeg lige flyttet til Langeland, men ellers har jeg boet i Svendborg i over 40 år. Du får kæreste, barn og så videre, og så bliver du efter nogen tid hård alkoholiker, og begynder også på et pillemisbrug. Og det bruger du en stor del af dit liv på, faktisk. En del år. Ja, det gør jeg. Jeg bruger også meget tid på at søge behandlinger, der ikke virker. Altså alkoholambulatoriet, Ringgården, psykiatrien i Svendborg. Alle de der kommunale tilbud, som ikke har nogen virkning. Så det første, da jeg kommer i Minnesota-behandling, at jeg bliver clean. Ja. Og så begynder du... Og skrive. Det er tilbage i 86, at du begynder at skrive. Du har læst Michael Strunge og er svært begejstret. Faktisk er de to første værker, det er sådan lidt Michael Strunge i kopier, men i hvert fald kraftigt inspireret. Ikke? Mm. Jo, de er også taget af mit forfatterskab, mit officielle forfatterskab. For det er bøger, som også blev udgivet lokalt, et lokalt forlag. Dengang, der var der jo bogcaféer, der var jo meget mere mulighed for at komme ud med tingene også i sådan mindre format. Men der, hvor du så får dit helt store gennembrud, det er jo altså, da Borgen opdager dig og siger, det her vil vi gerne udgive, ikke? Ja, det var i 1998. Men udover, at du har været interesseret i musik og sangtekster, hvad er det så, der gør, at du begynder at skrive igen? Jamen altså, jeg har vidst, siden jeg var ret ung, at jeg ville være kunstner. Jeg ville ikke... Hvis jeg skulle læse noget, jeg har læst både på HF Universitetet, så skulle det have med det at gøre. Jeg ville ikke have et almindeligt arbejde, og jeg ville lave kunst. Og det kom så af, at jeg engang var oppe i en flipperlejlighed, og så ham der flipperen, han havde malet et maleri på en stor plade. Og så havde han sat sådan to perler ind som øjne, som lyste for det der sådan meget, meget skæve maleri og sådan noget der, ikke? Og det slog mig som i min maven som en hammer. Gosh! Og så kan jeg bare huske, at jeg sagde til ham, jeg vil også være kunstner. Jeg vidste så bare ikke, med hvad, vel? Men... Nej, for det er jo kunstnerlivet, mindre man er en af de meget, meget få, så er det jo hverken et rigt liv eller et liv, hvor man kan sidde med benene op ret lang tid ad gangen. Nej, det har... Altså... Nu fik jeg det 3-årige legat på et tidspunkt fra Statens Kunstfond. Der havde jeg 3 år, hvor jeg tjente almindeligt, ikke? Og ellers så har det været et liv, hvor man har måttet undvære stort set alting altid, ikke også? Altså undtagen her de senere år. Fordi der er ingen indtægt. Eller meget lille indtægt. Men lige om lidt skal vi tale om din seneste udgivelse, der kom i april måned, som jo har fået en rigtig fin medfart. Vi dykker lidt ned i bogen efter Sarah Larsson, og her Look What You've Done. Og så er klokken blevet 12 minutter over 8.
Her til morgen har vi besøg i studiet af Michael Josefsen, en lokal forfatter, der jo for tiden har stor succes med historien om De Andre. Og ja, den seneste bog har jo fået rigtig fine ord med på vejen. Har du nogen idé om selv hvorfor? Fordi altså, det har jo skrevet meget, men den her, den har virkelig taget folk med storm. Jeg håber det, fordi jeg har skrevet den godt. Jeg har skrevet den om 8 gange. Jeg har haft den bedste redaktør inde på Gyldendal. Jeg har virkelig arbejdet benhårdt. Altså, det gør jeg hver gang, men den her gang fik den så en ekstra skalle. Og så tænker jeg, at emnet selvfølgelig også er interessant for nogle mennesker. Altså. Den er jo ikke selvbiografisk, men den tager jo alligevel udspring i et univers, som du i hvert fald har kendt til. Og det er også noget, de anmeldelser, jeg har læst, du forstår ros for det her med, at det er sådan en meget oprigtig beskrivelse af, hvordan det egentlig er, for eksempel at være hjemløs, eller være stor misbruger af narko. Ja. Hvordan er det for dig nu, når du er kommet på den anden side, så at skulle sidde og svælge i det her univers? Altså, jeg tænker, det var nogle mærkelige minder, der kommer frem også. Ja, men det var hårdt. Altså, det var virkelig mareridt om natten, og angst om dagen, og så forfra igen, og så forfra igen, og så forfra igen. Det er altid hårdt at skrive for mig, fordi jeg får først fat, når det kommer helt ned i dybden. Der, hvor det sker for mig. Altså, jeg også synes, det er interessant. Og så når der skal jeg altid ned og have fat i noget af mig selv, som ikke altid er lige pænt. Men er det også, når du er nede og kigger i de dunkle sider i dit eget univers, er det også der så, at det kommer til dig rigtigt? Det er der, det er. Ja. Nu er du ikke selv en del af hjemløs- eller misbrugsmiljøet mere, så jeg ved, du har faktisk været en del sammen med hjemløs og interviewet dem og prøvet at tage temperaturen på, hvordan det miljø er nu. Og jeg tænker, det må også have givet bogen mere bredde, det med, at du både har din egen erfaringer med, hvordan følelserne er indeni, men jo altså også, hvordan sådan, virkeligheden er for mange af dem, der er hårdt ramt nu. Ja, ja, altså jeg har researchet meget, ikke? Jeg har også læst alt, hvad der var at læse om det selvfølgelig, og Hus Forbi aviserne og gamle romaner, og hvad hedder det. Jeg har jo været på det emne i de år, det varede, ikke? Og så jeg kender jo kun de menneskelige følelser fra mig selv. Jeg kender jo ikke dine følelser, men de ligner sikkert alle andre mennesker så også. Men hvis jeg skal bygge en figur op, og så især hvis det er sådan en figur, som er udstødt fra samfundet og som har et misbrug og så videre, så er det klart, at jeg trækker på det, som jeg har oplevet, og det jeg ved, ikke også. Og det gør jeg i alle de bøger, jeg laver. Altid. Men jeg tænker, det må da også være sådan, altså lidt at klæde sig nøgen. Altså selvom den ikke er selvbiografisk, så er der jo, så er du så meget åben omkring, hvad din egen baggrund er. Så det må vel også være sådan lidt at klæde sig af? Ja, men jeg har gjort det så meget, så jeg skammer mig ikke engang mere. Altså, jeg synes også, det kan også være lige meget, fordi hvilket menneske går igennem det her liv uden nogle ordentlige røvture? Altså, vi skifte. Grunden til, at vi overhovedet har et socialt sikkerhedsnet, eller havde et socialt sikkerhedsnet engang, det var jo, at vi ligesom skiftes til at få nogle svære perioder i livet, hvor vi havde brug for noget hjælp, ikke? Og jeg har ikke noget mod at sige, at jeg har haft sådan nogle perioder, og nogle voldsomme kriser, og et voldsomt misbrug indimellem. Så nej, altså, vi har noget, vi kalder for bogskam. Altså at få skam, når vi udgiver en bog, ikke? Og det har jeg faktisk ikke haft denne her gang. Jeg tænker lidt, det kan også være, fordi begge mine forældre er døde. Fordi nogle gange så tænker man, nej. Når de læser det. Ja, altså ikke også? Det er den ene ting. Den anden ting er, at jeg faktisk også er blevet fucking ligeglad. Jeg er 60, jeg skal snart væk, ikke også? Altså, jeg er fucking ligeglad. Og lige næste skal det så handle om dit forfatterskab, og hvad du måske kunne håbe på, at det kunne bidrage til i samfundsdebatten, selvom jeg godt ved, at du siger, at du ikke er politiker, så har du et eller andet at skulle have sagt. Det er lige efter god musik fra vores egen Jada her sammen med Vera. Det her er Lifetime. Always running late, yeah. Her til morgen har jeg rigtig spændende besøg i studiet af den lokale forfatter Michael Josefsen, der jo er aktuelt med bogen om
de andre her helt aktuelt. Og inden vi gik i studiet, der var du sådan meget klar i spyttet og sagde, at du ikke er politiker, men jeg tænker alligevel ved bruge, at du er her nu, for du har jo set og hørt et og andet. Og temaet i bogen her, det handler jo om folk, der er ude i en krise, enten på grund af misbrug, eller på grund af, at de ikke har noget sted at bo, og så videre. Og hvis du skulle have en mission med bogen, hvad er det så? Jamen, det er jo at få afskaffet de forhold, der er for hjemløse. Vi må huske, det er mennesker, som også er hjemløse indeni ofte. Altså, det er en dobbelt slags hjemløshed. De har et hjælpbehov, og de får simpelthen bare lov til at gå rundt. Så har vi givet dem en avis i hånden, de kan stå med, men dybest set, så er det jo en eller anden form for organiseret tiggeri, ikke? Altså, jeg synes ikke, det er værdigt for dem, at skal stå i alt slags vejr. I verdens rigeste land. Jeg synes simpelthen ikke, det er værdigt. Og det er enormt dyrt for samfundet at ikke at hjælpe de svageste, fordi som vi snakkede om inden, jamen altså bare ringe efter en ambulance koster 30.000, en dag på sygehuset koster 30.000, ikke? De mister deres tænder, og hvad hedder det, de kommer jo ikke til tandlægen, og de kommer ikke til lægen, og regningen i sidste ende bliver meget større, end hvis man igen havde et finmasket socialt netværk, der ligesom lavede det, der hedder housing first, altså først og fremmest, ikke? Kunne du tænke dig en bolig, hvilken slags bolig? Det er ikke alle, der kan leve i en almindelig tilværelse, som du og jeg, som gider at være i en lejlighed og stå op og til noget. Eller man skal i hvert fald have lov at stå op til det, men man kan ikke ligesom sige, nu får du en lejlighed, og så får du et job, og så er du normal. Altså, hvad hedder det? Fordi det er ikke sådan nogle mennesker, vi har med at gøre. Det er mennesker, som er blevet svigtet igennem livet, hele vejen igennem, fra barndommen og op. Så hvis man først og fremmest kunne give dem en base. Jeg skal ikke afgøre, om det skal være sådan en slags kollektiv, eller det skal være en skurvognslandsby, eller det skal være en lejlighed. Det skal jeg ikke afgøre, det skal de afgøre. Men giv dem en base, så de er afsted at gøre kroppen. Fordi det store problem, som jeg så, da jeg gik rundt blandt det her, det var, at den her krop, den har altså hele tiden de her funktioner, om vi vil eller ej. Man skal på lokum, man skal sove, man skal hvile, man skal have et sted at være, ind imellem. Og det har de jo ikke. Sindet kan de ligesom fikse væk med alt muligt, ikke? Men kroppen er hele tiden, den har hele tiden de her behov. Hvor skal jeg gøre min krop i nat? Så det synes jeg sagtens, altså Housing First, som man bruger i Finland, har sparet en masse penge, og de har afhjulpet 95% af deres hjemløshed. Så med det her princip, hvor man siger, før vi kigger på alle de andre problemer, så lad os finde dig et godt sted at bo, så du har et godt udgangspunkt. Ja, præcis. Men det handler vel også meget om tiden, vi er i. Og hvordan man ser verden. Du fortalte mig lige før, at du oplever sådan for tiden verden ret lyst. Du synes, de mennesker, du møder, det er søde, gode mennesker, der ved andre det godt. Det synes jeg altid, sådan, når man lærer folk at kende, at det er, ikke? Men tiderne er politisk set jo ændret gennem, det startede med Fogh-regeringen, ikke? Sådan så vi ligner USA mere og mere og mere, og sådan med 10 års forsinkelse, så får vi altid de tilstande, vi har, eller der er i USA, ikke? Og der sparker man på dem, der ligger på gaden og siger, få dig et liv, ikke? Og det gør man også nu her i Danmark, ikke? Der var ikke tigger, for eksempel, nu snakkede vi 40 år tilbage, da jeg kom til Svendborg, der fandtes der ikke tigger i Danmark. Vi skal til at runde af nu, men jeg tænker, altså, det er vel en bog, som du også må ønske, at rigtig mange af dem, der er med til at tage beslutninger, kunne læse, fordi det er vel kun ved at komme tæt på de følelser og de tanker, som for eksempel en hjemløs misbruger har, at man helt forstår, hvad der ligger til grund for meget af det her. Jamen, de skal være så inderligt hjerteligt velkommen til at gå ned og købe den nede i boghandlen. Og jeg skulle til at sige, det skal alle andre jo også. Her til sidst bliver jeg så nødt til at spørge, hvad arbejder du på nu? Hvad er det næste? Jeg har så travlt med hele tiden at lave interviews og læse op og tage land og rige rundt. Så lige nu arbejder jeg faktisk... Jo, jeg arbejder faktisk på en udstilling op på Svendborg Museum. Ja. Danmarks Forsvarsmuseum, der hedder Familiehemmeligheder, som jeg skal skrive nogle tekster til.
apropos, altså at komme fra en familie med mange hemmeligheder og dårligt miljø. Og der laver jeg det sammen med nogle andre kunstnere, sammen med Sara Smed og hendes medarbejdere op på museet der. Det arbejder jeg på, og så har jeg altid sådan lidt undervisning. Jeg har noget privatundervisning, hvor jeg underviser folk i at skrive, og arbejder på en forfatterskole, og så arbejder jeg i øvrigt også som redaktør for et forlag, så jeg har hele tiden noget, men nu bliver det sådan ind imellem tingene, fordi nu her bagefter, der var jeg for eksempel til København, fordi jeg skal i radioen på skønlitteratur på P1 i morgen formiddag, og så hjem igen, og så ned og læse op på biblioteket, og sådan, ikke? Altså, så du har en travl hverdag, ja, men vi krydser fingre for, at der også snart bliver tid til at skrive noget mere. Det gør der til vinter. Og er det så i samme genre, eller kunne du finde på at skrive noget helt andet? Nej, men jeg kan godt finde på at skrive en toer til den her, fordi der er så mange, der spørger, hvad sker der med de her personer? Vi vil gerne vide noget mere. Ja. Så det kunne jeg finde på, ellers så ved jeg det ikke. Så er jeg jo også poet, så jeg skriver jo også digtsamlinger ind imellem. Så det savner jeg også. Og sådan, så ja, den bog, der vil skrive, skal nok komme. Det stoler vi på, og så kan du altså også ved at gå blandt andet i boghandleren, altså få lov til at læse de seneste år fra Michael Josefsen-bogen, de andre derude, altså blandt andet handler om misbrugs- og hjemløsemiljøet i det sydfynske. Michael, tusind tak, fordi du har tid til at komme her. Så ønsker jeg dig held og lykke med det hele. Det er mig, der takker. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.